Halløj og velkommen tilbage. Jeg siger tilbage, så lang tid heller ikke væk, men jeg er tilbage på min normale computer, så jeg kan redigere ordentligt igen, og det er dejligt, fordi det tog evigheder på den anden. Det var simpelthen forfærdeligt. Men nu er det godt igen, og i dag der spiller vi Creative, og jeg fandt sådan en map, som hedder Rubik's Cube Escape, så jeg tror faktisk, det var en escape map. Det var det ikke, det var mere sådan noget different parkour map, men det var faktisk meget pænt, og det var også meget, meget godt. Så det får I nogle clips af her. Husk også lige kodekøen ind i itemshoppen, ikke? Så er I sørme dejlige. I dag der skal vi prøve sådan et escape map her. Escape Deathrun tingling. Som hedder Escape the Rubik's Cube. Hvordan den kommer til at fungere, det ved jeg ikke, men der er en del allerede har spillet den. Og den har ikke været ude så længe, så jeg tænker, at det må da være udmærket. Og i dagens anledning, fordi det er en cube, så har jeg lige taget Kevin på ryggen. For ham bruger jeg aldrig. Og den er faktisk ret sød. Den er bare lidt træls at spille med. Sådan et normalt spil. Nu bruger jeg ham her. Jeg tænker, at ja, det kommer ikke til at gøre nogen forskel. Og så er der kommet en ny starterpack, så har jeg fået det her fine skin på. Jeg ved ikke, hvor fint det er. Det er ikke lige min yndlings starterpack. Og kan man simpelthen flyve? Ja, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Rubik's Cube, ja, det viser faktisk godt, det er noget med samler med 42 og 43. Kan man så det her fra? Så jeg tror ikke, man kan tage det fra. Så jeg må lave mig en double jump. Og hvis jeg kommer til det, så er det fandme højt, så må jeg gå tilbage, fordi så tæller det ikke. Så det her, det... Hvad er det med Rubik's? Nå, så er sådan nogle der var en masse af tern over det hele. Ah. Okay, spændende, spændende. Oh shit. Okay. Så jeg må ikke double jump. Ingen... Jo, men jeg kan nok godt time det med B-hop alligevel. Tror jeg. Jeg bare hopper, når jeg er nede på den næste. Ja, det burde ikke være det sværeste. Og hvis jeg kommer til det, så må jeg gå tilbage. Og hvis jeg bare sidder helt ved stok, så må jeg bruge det til at komme videre. Og der var der et puslespilsbrik, og du lever lidt. Og der er faktisk en Rubik's Cube her. Og jeg kan godt lige have sat flere spawn pads, så man kan være flere. Ja, det vidste jeg også godt, det der. Jeg kan faktisk godt, eller det kan jeg ikke mere. To år siden, da jeg gik på handelsskolen, der havde jeg en anden, ja, der kunne jeg lige sidde og lege med Rubik's Cubes. Der kunne godt løse sådan en. Jeg tror, jeg fik løst den på under et minut til sidst. Jeg kan bare ikke huske det mere, for det er så lang tid siden. Men det er lille fun fact, så skal vi simpelthen op på en Rubik's Cube. Og for jeg skal den anden vej. Kan jeg komme tilbage igen? Den har jeg jo ikke lige set. Så kan man jo så lige bruge snyden her, kan man sige. Så lander vi lige her, og så hopper vi hele vejen tilbage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger for sådan noget i første omgang. Kan man komme tilbage her? Ja, her kan man godt komme tilbage. Okay. Det er fordi, det er meningen, jeg skal den vej. Selvfølgelig. Så langt tænkte jeg bare ikke. Nej. What? No, fancy. Det er det, som er så det der basketball mode, Jordan til Link, så ændrer sådan gulvet sig, når man rammer det. Jeg tror faktisk, det var noget, der kun var i det game mode. Det er dumt, var det ikke? Nej, for satan. Jeg går bare lige to tilbage, ikke til hele forhånd. Så er vi herinde igen, okay. Er det her stadig level 2, eller er det en puslespilsbrik der også? Og søren da, jeg må også lige over se. Jeg ved ikke, om det er level 3, det her. Men det er stadig level 2. Ja. Yeah. Og herop. Faktisk, jeg kan godt lide de her Rubik's Cubes. Det er very nice. Oh shit, the traps. Den var jeg ikke klar på. Hvor skal jeg hen? Jeg skal hernede. Og... Åh, oh shit, der er jeg slet ikke nok fart på. Okay. Går vi sådan her? Åh, oh fuck. Nej, det hopper for langt. Åh, oh fuck, så får jeg ikke noget is. Okay, det er overhovedet ikke nok fart der. Nej, det... Så er der døde. Det går da ikke. Okay, jeg er ikke død endnu. Ups, hikke. Og oh, is. Sådan der. Der er sådan en mellemfart på. Nej, det er godt nok. Nej. Men hvis jeg nu hopper ordentligt ned ad rampen, så... Oh my god. Det går godt. Nej. Nej. Så jeg skal lande imellem. Nej. Ja da. Vi er lige herover. Så is går væk. Jeg glemte at hoppe.
Yeet! Fuck! Jeg tror, man skal have brugt grenader. Jeg har det helt okay, bare roligt. Alt er under kontrol, alt er under kontrol. Ingen problemer i overhovedet. Nej, jeg skulle hoppe for helvede. Så står vi her og venter igen. Oh my god, kan lige danse lidt imens. Jeg tror ikke det er nemmere at gøre derfra. Vent, hvorfor? Hvorfor har jeg stadig is på fødderne, når jeg ikke har is på fødderne? Okay, spændende. Ikke glat eller noget, det er bare lidt mærkeligt. Det er sådan et par sådan nogle issko, jeg har fået. Oh, der. Og, oh, okay, den fortsætter. Nej. Beholder jeg min flotte isko? Nej, det gør jeg ikke. Min isko står nede på gulvet. What the fuck? Der står min isko. Åh. Så tæt på at få dem med. Så skal vi op på Rubik's Cube'en. Og så skal vi have bounce pad, okay. Ja, yeet. Nice. Og så skal vi hoppe på de her. Okay, what, de er tynde. Okay, de er meget tynde faktisk. Åh, oh, shit, nej, jeg hopper for langt. Okay, de er meget tynde faktisk. Åh, oh, shit, nej, jeg hopper for langt. Det var meningen, det er fordi mit mål med det her map, det er at få farvet hele gulvet. Så jeg kan også se, at jeg har faktisk allerede fået taget lidt. Mangler bare lige det sidste. Man kan stadig se min sko. Hvorfor er de der? Det er da mærkeligt. Ja, okay. Og der, og så skal vi nedad, okay. Ui. Og den sidste. Nej, husk. Husk at hoppe. Det er bare der ingen, der så. Hovsa. Det var der simpelthen. Ej, det er uheldigt. Det er fordi, de så hurtigt så det simpelthen. Det er simpelthen uheldigt. Okay, det er kun level 3, det her. Okay. Okay, Erno Rubik har lavet den. Okay. Og det var kun, ja, så det er faktisk mange levels. Så skal jeg være impuls fra Rubik's Cube til Rubik's Cube. Nogle små og søde nogen. Dem her skal jeg vel hoppe fra. Og ud fra, ja. Jeg har kun to tilbage. Impuls over den her. Og impuls over på den her måske. Hvis det gad at virke, kan man sige, så kunne det faktisk være bare super. Jeg tror faktisk, det er foran de der. Nå, fuck, jeg skulle ikke bruge den. Jeg skulle ikke bruge den der. Ah, jo, ja. Okay, så der er simpelthen nogen, man ikke kan gøre det på. Men her kunne man godt. Nej. Jeg kan ud fra, at man skal gøre den her. Det kan man ikke. Altså, man kan ikke lave det hop der, det er alt for langt. Jeg forstår det ikke helt, for det der hop, det kan man ikke. Det er alt for langt. Men man kan ikke, det man gør, man skal kaste den her helt andet. Ja, det, nå, okay, jeg siger, okay. Okay, det er fordi, hvis man kaster den derop, så tror han måske, at man vil støde over på den der. Men man skal ramme på den der. I see. Er der et checkpoint? Checkpoint? Checkpoint, okay, B. Okay, man får bare alle mulige facts. Det er simpelthen den mest solgte stykke legetøj i verden. Spændende. Så kan man se, så kan se, hvor den vej har været. Og det er lavet på... Ah, okay, ja. Jeg kan godt lide, at man lige får en lille pause imellem. Ikke ved alle sammen, men mange af dem. Den her kan jeg godt gøre det. Men så skal jeg selvfølgelig stadig have den derovre. Det er en af dem, ikke gider gå af ordentligt. Okay. Okay, hvor langt skal man? Helt ærligt. Så er der flere veje. Jamen altså, jeg ved jo ikke rigtigt, om jeg går den rigtige vej i hele taget. Gå af. Den gider gå af. Hvorfor gider den ikke gå af? Jeg gider bare ikke gå af. Nej, nu vil den gerne gå af. Det var der. Jeg kan se checkpointet. Oh my god. Så den virker godt.
Jeg skal bare have den aktiveret ordentligt. Det må jeg lige huske på. Jeg skal den her vej. Ja, der. Så gik den af. Tak. Perfekt. Ikke nogen trap her? Nej. Checkpoint. Okay. Er der en mønt? Jeg kan høre den. Jeg kan høre et eller andet. Nej. Morgen her måske? Okay, hvad står der her? Jeg håber, at rekorden er lavet med 3,5 sekund. Det er fandme vanvittigt. Jeg synes, jeg gjorde det hurtigt, da jeg brugte en minut på det. Det... Wow. Og vent lidt. Åh, shit, det var en kant. Jeg tror lige, at... Ja. Jeg regnede med, at der var sådan en fyld i. Det var der ikke. Og der er en Rubik's Cube, der er skildret. Og... Nice. Okay. Remember. Okay, så det er sådan et helvede, det har jeg jo glemt om lidt. Ej, det kan jeg godt huske det der, okay? Jeg prøver at se, jeg tager et billede af min telefon. Og så prøver jeg at se, om jeg kan huske, når jeg skal bruge det. Og hvis jeg ikke kan det, så må jeg lige se på min telefon. Sådan, nu har jeg taget et billede. Sådan, okay. Ja, det burde jeg godt kunne huske. Okay, det er speedrun. Ah, det er her, jeg skal bruge det. Okay, det var jo hurtigt level, det der. Nå, okay. Nå, det er sådan, at man ikke kan gå tilbage og se. Smart. Så var det herovre. Ja, og så var det... Så var det her. Var det ikke? Og så her. Så herovre. Og her. Ja, ja, ja. Ingen grund til at bruge sin telefon. Okay, hvad er det her? Det er faktisk en meget mærkelig form med Rubik's Cube. Nå, der er en bagspad. Nå, jeg tænker, hvad fanden skal man? Hvor er det her? 18 gange 18. Det er faktisk... Au. Det er faktisk ret meget. Jeg har kun prøvet de klassiske 3x3. Jeg har også godt set de der 2x2 før. Og prøvet dem en gang. Jeg fik bare lidt klaret. Jeg lærte ikke lige... Nej, nej. Så skal man... Vent lidt. Hvad laver jeg? Nå, okay. Ja. Jeg skal bare gøre sådan her. Voila! Det er så sådan en træls ting med creative. Det er altid spawner forkert på de der spawn pads. Det er lidt mærkeligt. Okay. Nej. Nej, så tænkte jeg bare skulle spam hop, og så hoppede jeg for langt. Også lidt mærkeligt hop på. Nej, der glemmer jeg hop. Hvorfor havde jeg så meget svært ved det lige før? Nå, pyha, jeg tror lige jeg failede den der også. Hvorfor gider den ikke hop? Men man må gå næsten gå ud fra, at man skal bruge det i hjørnet her, og så hoppe fra den. Hvorfor gider den ikke hop? Så er jeg begyndt at forstå det. Hvordan de fungerer. Bortset fra det her hop, det kan jeg stadig ikke regne ud. Jeg skal herover, og så... Det virker heller ikke, som man kan det. Så kan man stå på den her? Nej, man gider simpelthen 18. Ui, små lækre. Man kan simpelthen lige skippe et par stykker. Det går faktisk meget hurtigere. Okay, så vi skal her. Og så der. Ja, okay, perfekt. Så skal vi herover. Jeg har styr på det. Ja, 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 ja. Dør jeg nu? Nej, det er et checkpoint her. Og her. Ja, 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 ja. Flint nok. Okay. Og endnu flere fun facts. Okay, så her skal man... Ja, og her kan man bare hoppe. Her kunne man måske, hvis man ikke gik samtidig med at reloadede. Man kan ikke se, hvor mange jeg har i dem her, kan man? Nej. Hvad er det her? Hvad er det? Wait, what? Jo, kan man komme herned igen? Hvad var det så den anden vej? Var det en puslespidsbrik mere? Nu flyver jeg lige ned og kigger.
Prøv at se, hvad det var, jeg gik lidt væk. Nej, hvad? Når jeg skulle op, der kom bare hele vejen rundt. Ah, okay, den rigtige vej. Okay, jeg troede, jeg var forkert. Eller ikke, jeg var forkert, men jeg går over en bus på sprik. Okay. Ja, så er der noget med is og speed. Det er faktisk overhovedet ikke mig. Men den her, den er ikke så galt selv, så. Oh shit, den fortsætter. Okay. Nej, så stopper jeg. Jeg har mistet fart for helvede. Okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør forskel der, men okay, level 10. Sidste level. Hvad er point med det her? Er det bare... Oh, not hvad? Nej, what? Var det sidste bane? Okay. Er done nu? Ja! Yeah! Okay. Sidste bane. Den var måske lidt skuffende. Ja, det var den. Men de andre er meget gode. Jeg vil godt lide mappet af sådan... Måde det er designet på. Jeg kan rigtig godt lide, når de bruger de her blocks. Som nu siger blocks, ligesom i Minecraft. Det er det ikke. Men... Hvor det er sådan noget... Ligesom sådan noget abstrakt noget. Jeg ved sgu ikke. Jeg synes, det er nice. Men igen, ja, sidste bane... var lidt skuffende. Jeg kan også godt lide, for nu kan man se minimappet. På sådan nogle her. At han så faktisk har gjort noget ud af det. Så man kan se på minimappet også, at der er sådan noget mønster i det. Det er faktisk meget pænt. Og som jeg synes, det er træt med minimap i Creative. Specielt med sådan nogle escape maps. Nu det her, det er escape, det troede det var. Det var det ikke. Men ja. Ja. Men sådan er det jo. Man kan altid, det kan man gøre, hvis ikke cloud. Og man går ind her, og så op i option hot. Og så kan man slå minimappet fra her. Problemet er så bare, hvis man gør det, så gør den også ind i et normalt spil. Så når du kommer ind i et normalt spil efterfølgende, så vil du ikke have minimap på, for du glemte det. Så kan man selvfølgelig bare hurtigt slå det til igen, men det er træls, at man ikke sådan kan have det anderledes på Creative. Ja. Det er måske bare mig, der er doven, jeg ved ikke. Men nu så hvad, hvis jeg kunne lide den her video, og I gerne vil se flere i fremtiden, fordi nu kommer der flere videoer. Noget oftere, fordi jeg er tilbage på min gamle computer. Som er min nye computer. Ja, det gav ikke meget mening. Jeg kan redigere hurtigere igen, det er dejligt. Og det er godt, og det er perfekt. Så hvis I vil se mere i fremtiden, så abonner på kanalen, og giv gerne videoen en like. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!